græder du? Jeg græder simpelthen ned. Og hun hedder Tutu. Jeg hedder Tutu, hvad hedder I? Ej, det prøver vi altså alle sammen samtidig. Jeg hedder Tutu, hvad hedder I? Jeg kunne da bare... Skal jeg vise jer, hvordan man tryller? Okay, op og stå, op og stå, op og stå, op og stå. Ej, bliv med det. Sæt jer ned, sæt jer ned, sæt jer ned. Nej, nej, op og stå, op og stå, op og stå, op og stå. Det er gerne kylling derovre. Okay, griber I 1, 2, 3. Ja, det var...